Når det sner derude, og du gerne vil køre sikkert med din Naver E5, sætter dig ind i bilen, tænder bilen, og lige her til venstre, bag indikatoren, der sidder der simpelthen et lille panel, hvor du kan justere dit lys. Der. Og så har du denne fantastiske knap. Den klikker man på her. Når man har klikket på den, så vil man automatisk opdage, at ens driving mode på ens Naver E5 har nu fået et orange ikon. Lige der. Det er sne-ikonet. Når du kører med denne drive mode, så kører du mere sikkert. Og bilen den vil køre efter forholdet. Og så vil hjulene ikke spænde rundt. Og du vil ikke få en anti-traction ikon frem konstant. Bilen vil simpelthen sørge for at køre i et højere gear, når du sætter i gang. Og du får en blødere oplevelse af din kørsel. Jeg har kørt siden klokken 6 i morges. Har faktisk været rundt i det meste af Storkøbenhavn. Og prøvet alle sneforholdene, hvor der både er ryddet, ikke ryddet. Og endda prøvet at sidde lidt fast og kom snilt ud. Så det her det er en lifesaver. Brug den.